The Let Go. That girl's a trick, a one-way ticket. Takes you miles high, so high. She's got the one international så i dag der skal jeg lave endnu en af de her Q&A Sunday videoer. Og hvis I er nye på min kanal og ikke ved hvad Q&A Sunday er, så er det en lille serie jeg har kørende på min kanal, som kommer op cirka hver søndag til hver anden søndag. Det kommer lidt an på hvor travlt jeg sådan har med andre videoer. Men det her Q&A Sunday egentlig går ud på, det er egentlig bare at det er en helt normal Q&A, som kommer op om søndagen. Så ja, i dag der har jeg faktisk spurgt jer både på Instagram og på Snapchat om I havde nogle spørgsmål til den her Q&A. Og så tænker jeg også, at jeg vil på et tidspunkt prøve at lave sådan en YouTube Q&A Sunday, så alle de spørgsmål, I stiller mig her på YouTube, dem tager jeg med i en video. Så hvis I allerede nu, imens I ser den her video, ved, at I har nogle spørgsmål, I rigtig gerne vil have stillet mig, så må I rigtig gerne skrive dem ned i kommentaren, og så vil jeg selvfølgelig tage med, når jeg laver den Q&A. Så ja, men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, at vi skulle se at komme i gang. Så vi starter med dem på Snapchat. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er mit yndlingsfag. PS, elsker din video og stor fan. Tusind tak. Mit yndlingsfag, det er matematik. Jeg har ikke altid elsket matematik, men jeg tror bare, det er gået lidt op for mig, at matematik, det er bare det fag, som jeg elsker at have, som ikke er sådan et fag, hvor jeg tænker, åh nej, nu skal jeg til at have matematik. Og jeg tror, grunden til, at jeg rigtig godt kan lide matematik, det er, at du skal have rigtig meget styr på dine ting, og du skal holde rigtig pæn orden, og du skal skrive det pænt ind og sådan noget. Så er jeg selv virkelig meget perfektionistisk, så jeg tror lidt, det er derfor, at jeg elsker matematik rigtig meget. Så er der en, der skriver, har du nogen fansider? Åh nej, det tror jeg ikke, jeg har. Jeg har i hvert fald ikke set nogen. Så er der en, der spørger, er du nogensinde blevet stoppet af en fan? Og nej, det er jeg faktisk ikke, men jeg har prøvet sindssygt mange gange, at der er folk, de har skrevet til mig, efter jeg måske har været inde i Aarhus på Strøget eller sådan noget, at de har set mig, men de havde ikke turet at gå hen til mig, hvor jeg bare tænker sådan, what? For jeg ser overhovedet ikke mig selv som sådan en kendt person, og det gør jeg virkelig ikke, fordi jeg er altså ikke særlig stor på YouTube, men bare det der med, at folk de skriver, at de ikke tør at gå hen til mig, det synes jeg, det er sådan lidt mærkeligt. Så det har jeg i hvert fald prøvet, men jeg har ikke prøvet at blive stoppet sådan direkte på gaden. Jeg har prøvet at skrive 2 autografer faktisk også på et tidspunkt, hvilket også var sindssygt mærkeligt. Hvem i verden gider at have mit navn på et papir hængende, som jeg har skrevet? Så jeg har prøvet at skrive autografer, jeg har også fået sygt mange beskeder med folk, der har set mig, men jeg er ikke blevet stoppet direkte på gaden af en fan. Så er der en, der skriver, hvis du skulle vælge en storebror, storesøster, lillebror og lillesøster imellem youtuberne, hvem skulle det så være? Jeg har faktisk gået og tænkt over den her i ret lang tid, og jeg er helt afklaret på, at Armin skulle 100% være min storebror, for han er simpelthen bare så sjov, og jeg elsker virkelig hans videoer. Storesøster må nok være Lou Living. Lillebror, det ved jeg simpelthen ikke, for jeg følger ikke nogen drenge-youtubere, som er under min alder, så jeg har overhovedet ikke nogen anelse, hvem det skulle være. Lillesøster, det må nok være Victoria Garber, for hun virker bare så sød og sådan nem at snakke med. Så storebror, Armin, storesøster, Lou Living. Lillebror kan jeg simpelthen ikke vælge, og lille søster må være Victoria Garber. Så er der en, der skriver, har du nogen interesser udover YouTube? Og ja, udover at jeg laver det her YouTube noget, så går jeg så også til fodbold 2 gange om ugen, hvilket jeg er så sindssygt glad for. Jeg elsker virkelig fodbold, og det har jeg gjort i rigtig lang tid. Jeg har bare aldrig sådan rigtig gået til fodbold. Det var først for 2 år siden, eller sådan noget, jeg startede, men hvor jeg egentlig har elsket fodbold i mange flere år. For jeg elsker virkelig fodbold, og bare følelsen af, når jeg spiller fodbold, det er bare verdens bedste følelse. Så er der en, der skriver, har du travlt i din hverdag? Med skolen og sådan noget, det kan være sådan lidt semi. En gang imellem kan jeg godt have rigtig meget travlt, og andre dage har jeg ikke særlig travlt. Men for det meste, så har jeg faktisk ikke særlig travlt. Vi får ikke så tit lektier for faktisk, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for vi har faktisk fået mega mange lektier for i den her uge. Men udover det, så får vi faktisk ikke særlig mange lektier for, hvilket jeg synes er mega mega fedt, for jeg kunne virkelig ikke forestille mig, at jeg skulle bruge flere timer, end jeg allerede gør på lektier, for det har jeg overhovedet ikke tid til. Især også, når man skal holde YouTube på samme tid, og fodbold og alle sådan nogle ting, det er virkelig svært at kunne få plads til det hele. Så jo, nogle gange kan det godt være rigtig travlt, og andre dage, så kan det ikke være særlig travlt. Så er der en, der skriver, hvad gør du, når du rammer et stort tal på YouTube? Når jeg rammer et stort tal på YouTube, så laver jeg helt klart en helt vildt crazy video, som jeg ikke ved, hvad skal være endnu, men jeg finder nok ud af det på et eller andet tidspunkt. Hvad det skulle være, det aner jeg ikke endnu, men nu må vi lige se, hvor langt vi overhovedet kan nå. Endnu en på Snapchat skriver, hvad siger dine venner til, at du er YouTuber? De venner, jeg har i min klasse, eller faktisk alle i min klasse, er stort set mine venner. Men alle dem i min klasse, så nogenlunde, de støtter mig i hvert fald 100% i mit YouTube. De snakker stort set om det hver dag. Altså, de kalder mig alle mulige ting, som Mia X og Mia X Fashion, og jeg ved ikke hvad. Jeg synes bare, det er rigtig sjovt, at de siger det. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, det er rigtig hyggeligt, at de går og kalder mig alle de der ting. Fordi jeg er selv rigtig stolt af, hvor langt jeg er kommet her på YouTube allerede. Og sådan, så jeg synes bare, det er mega fedt. Så jeg vil sige, stort set alle mine venner bakker 100% op. I hvert fald alle de venner, som jeg ved er mine venner. Så er der en, der skriver, hvad er det sødeste, en har gjort for dig? Det sødeste, en har gjort for mig, det må nok være min bedste veninde, da hun til min konfirmation
hun lavede sådan en leg, som vist nok hedder Tip en 13'er eller sådan noget. Hun lavede i hvert fald sådan en helt vildt sjov leg, og jeg havde overhovedet ikke regnet med, at hun ville lave noget underholdning eller noget som helst til min konfirmation. Så det må nok være min bedste veninde til min konfirmation. Både de gaver, hun gav mig, og ture. Hun gav mig 2 ture, og 3 gaver, og en tale og en leg, og jeg ved ikke hvad. Hun gav mig sindssygt mange ting. Det er helt klart, at legen det betyder rigtig meget for mig, at hun havde brugt tid på det, og at hun sådan virkelig turede at stå op for hele min familie og så lave en hel leg. Det synes jeg virkelig, det var sødt af hende. Så er der en, der skriver, går du på friskole, privatskole eller folkeskole? Jeg går på en helt normal folkeskole. Det sidste spørgsmål, jeg tager her fra Snapchat, er, hvad er din yndlingssmag af donuts? Min yndlingssmag af donuts, det er selvfølgelig, at donutten er med vaniljesmag. Og glasuren må nok være en kakaoglasur, eller også må det være sådan en helt fancy lyserød glasur. Nu tænker jeg, at vi går over til de spørgsmål, jeg har fået på min Instagram. Har du nogen søskende? Ja, jeg har en lillebror, hvilket I nok allerede godt så nogenlunde ved. Han har været med i 2-3 videoer eller sådan noget, så det burde I allerede godt vide. Så er der en, der skriver, hvem er de største idol? Hvilken YouTuber ser du op til? Min største idol, det må helt klart være Cara Delevingne, eller hvordan man nu udtaler det. Og hvilken YouTuber jeg ser op til, det ved jeg virkelig ikke, for jeg tænker ikke over subscribersne, men jeg tænker mere over den der måde, de redigerer på. Hvis det er den måde, de redigerer på, så må det nok være My Life is Eva, eller Bethany Mota, også selvom de allerede har rigtig mange subscribers. Det er virkelig bare den redigeringsmåde, jeg sådan ser op til, og virkelig godt kunne tænke mig at lære. Så er der en, der skriver, hvis du skulle vælge et andet navn, hvad skulle du så hedde? Jeg har faktisk aldrig været sådan en, der gerne ville have et andet navn, for jeg kunne ikke forestille mig andre navne, som ville passe til mig. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil blive ved med at hedde Mia, fordi det synes jeg passer til mig. Så er der en, der skriver, hvem fik du inspiration af til at blive YouTuber? Jeg fik faktisk ikke inspiration af nogen YouTuber til at blive YouTuber. Jeg startede egentlig bare min kanal for et år siden. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg tænkte på dengang, fordi jeg så ikke selv YouTube-videoer. Det var bare sådan, fra den ene dag til den anden, så var den bare oprettet, og så lavede jeg videoer. Så jeg fik ikke inspiration af nogen som helst YouTuber. Jeg startede egentlig bare, og det er jeg mega glad for, fordi ellers ville jeg overhovedet ikke sidde her i dag. En fodboldspiller, som du mener er verdens bedste. Jeg kan rigtig godt lide at spille fodbold, men jeg går overhovedet ikke op i fodbold. Det eneste jeg ved, det er, at Messi og Ronaldo, det er dem, der altid bliver nævnt. Det er sådan de to personer, som nærmest alle kender. Så det må nok være de to fodboldspillere, som må være verdens bedste. Hvem jeg synes er de to, der er verdens bedste, det aner jeg virkelig ikke. Så er der en, der skriver yndlings-youtuber, og så skriver hun så også, og vil du ikke sige hej Frida? Hej Frida. Jeg har rigtig mange youtubere, jeg ser, og jeg har ikke sådan nogle deciderede yndlings-youtuber, men hvis jeg bare lige hurtigt skulle sige nogen, så må det nok være Astrid Olsen, Nu Living, Christine Slot, Julia Sofia, My Life is Eva, Bethany Muta, Maja Cecilie, Amalie Hølgaard, også selvom hun ikke har uploadet videoer i et halvt år nu eller sådan noget. Og så selvfølgelig Armin, ham kan vi jo selvfølgelig ikke glemme. Så er der en, der skriver, din bedste drengeven. Jeg har rigtig mange forskellige drengevenner, som alle sammen har et eller andet, som bare gør dem sådan helt unikke, så der kan jeg nok ikke vælge. Så er der en, der skriver, hvis du var helt alene i verden, hvad ville du så lave? Hvis jeg var helt alene i verden, ville jeg nok stadigvæk blive ved med at lave YouTube-videoer, også selvom jeg godt ved, at der ikke er nogen, der vil se med, så tror jeg stadigvæk, jeg vil fortsætte med det, og så tror jeg, det er det, jeg vil sådan leve af. Og ellers så vil jeg nok bare gå rundt og stjæle en hel masse penge og mad og sådan noget, for der er ingen, der kan arrestere mig for det, jeg gør. Og så tror jeg også, at jeg lige vil prøve at finde ud af, hvordan jeg kunne stable verden op igen. Det sidste spørgsmål, jeg tager for denne omgang, det er, kan du lide PewDiePie? Og det er faktisk en rigtig, rigtig, rigtig sjov historie. For jeg har rigtig mange gange hørt det der navn PewDiePie, men jeg har bare altid troet, folk de sagde PewDiePie. Og at det så var en dame, fordi der var rigtig mange piger, de sagde, at de kunne ikke godt lide ham her, PewDiePie, og jeg ved ikke hvad. Jeg har faktisk overhovedet ikke set en eneste af hans videoer, for jeg har ikke lige fået gjort det, men jeg skal nok have gjort det på et eller andet tidspunkt, for der er sygt mange, der snakker om ham. Så ja, det var alt for den her Q&A. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den og lærte mig lidt bedre at kende. Fordi det er sådan formålet med, at jeg laver de her Q&A's, det er simpelthen bare, at I skal lære mig bedre at kende, for jeg laver ikke så tit de her personlige videoer, hvor jeg sidder og snakker mere. Men i hvert fald, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så må I rigtig gerne trykke på like, og så må I også rigtig gerne abonnere til min kanal. Og ja, så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!